Hej. Kom du bare ind. Så det er dig, der er nummer 28. Det er Leo. Nå. Hvor mange fingre har jeg her? Hvad? Nu har jeg. Det må du sgu sige. Vil du have noget kaffe? Jo, tak. Skal jeg hjælpe dig med noget lektier eller noget? Nej, dem har jeg lavet. Hvor går du i skolen? Jeg går ud på friskolen. Der er jeg også gået. Hvem havde du så til klasselærer? Vi havde en, der hed herr Rhodes. Han smed mod hele tiden. Ham har vi til matematik. Vil du være med til at lære noget julestads? Hvem er det? Hej med dig. Vi leder efter Emma. Kender du en, der hedder sådan... Vi vil meget gerne have en med. Kan du lige vente et øjeblik? Jo, selvfølgelig. Leo, tager du lige over? Jo, selvfølgelig. Nå, hvad så? I har modtaget en pakke for en uge siden. Med en lille næste, der hedder Emma. Leo, jeg går lige ud i strømpesommer. Ja. Oh shit. Jeg kan blive så tosset over sådan noget. De skal ikke tage min bedste ven. Nej. Hvem er Anna? Hvad har du i tasken? Så er det nok her, hende. Vi skifter taktik. Vi kan altså ikke gøre noget med den engel i huset. Og de er åbenbart lige så tårlige uden vinger. Hvad ved du om dem uden vinger? Altså, de klipper vingerne af for at blive mennesker igen. Og de synes, at et ganske almindeligt liv er toppen. Bare der er fred. Og? Ja, den der går sikkert i skole. Starter på en frisk. Nå ja. Den der går sikkert i skole fra 8 til 2. Jamen, hvad ved de med Emma? Der er en, du søger på Emma. En stor en. Jamen, hvad hvis nu de bare bliver gode venner? Nisser og sorte engle bliver ikke gode venner. Emma er også noget af det mest umulige. Jamen, hvem var hun så sammen med i Storsandet? Så går vi. Til tidligere om morgenen. Ring efter en taxa. Og så skal vi lave juledekoration. Okay. Nobody leaves you behind. Where you send the wrench for the good life. Fixing the wonders in rewind. Jeg skal bruge nogle penge til klassekassen. Men du har da fået et visakort. Skolen tager altså ikke visakort, Robin. Hvor meget skal du bruge? 25 kroner, og du skal også skrive under her. Hvordan går det i skolen? Meget godt. Du ved, du må gerne tage nogen med her hjem, nogle kammerater eller sådan. Jamen det har jeg ikke lyst til lige nu. Der sker alt for mange ting her. Okay. Det må jeg altså ikke være ked af. Jeg klarer mig nok. Jo, jeg synes jo bare... At hvad? Jeg ved godt, vi ikke er nogen familie. Jeg prøver lidt på at lave noget. Robin, jeg er en sort engel. Jeg har allerede en familie. Det kan jeg ikke lave om på. Nej. Det er da meget sjovt her på jorden. Med alle de her ting. Men det har ikke noget med hjem at gøre endnu. Jeg skal lige vente sig til det. Ja, jeg øver mig. Jeg har Pokémon. Jeg har mobiltelefon. Og den nye Absolute Music. Jeg forstår ikke hvorfor, men jeg har den. Jeps. Og du har 25 kroner til klassekassen. Jeg skal skynde mig. Bussen går nu. Jeg kan godt køre dig, hvis det er. Skolebussen er en meget vigtig del af dagen, Robin. Robin! Okay. Kan du se nogle håndklæder? Ja, så er vores lille ven taget i skole. Jeg tager hoveddøren. Vi rykker på din entré. Bagvindue, er du klar? Jep, jeg er lige her. Mæk, er det dig, der er ved at lave gløk? Nej, det er Emma. Hun laver en kanon gløk.
Det er tid til at komme hjem, Emma. Hænderne op! Avis! Smid det rundt stykke. Du kommer lige med herud i entréen. Hey! Hvad sker der? Ha! Stikker halen mellem benene. Det var vel nok ædelt gjort. Bonjour, Napoleon. Hey, for at være drengen med trommen. Stille. Vi forhandler. Vi er nødt til at hjælpe Emma. Ok. Hun har gjort sit arbejde. Hvad mener du? Har du smagt den gløk, hun har lavet? Jeg kender dig. Hvad er det her? Det lugter nok som gløk. Det er nissegløk. Extra strong. Vil der ske noget ved at smage? Søde, du er den eneste, der ved, hvordan man slukker for det kraftværk. Hvor er din humoristiske sans blevet af? Er der overhovedet noget nisse tilbage i dig? Det her handler ikke om at drille. Det handler om magt. Og du ved det. Vi slukker bare for strømmen. Juleaften. Det er da både romantisk og gammeldags. Klassisk jul med stearin. Den joke er for grov. Der er faktisk, at komme til skade. Du kommer til at betale en høj pris for din egen mangel på visioner. Hvad? Lyk. Her. Divisionen kommer bare og tager dig. De tøver ikke et sekund, Emma. Ja, divisionen fra vores tid. 1980. Må du se, hvad den laver i dag? Ja. Den består af en flok bløde skvaderhoveder. De bløde skvaderhoveder er nisser. Rigtige nisser. De nisser, der kan lade sig engle og mennesker til hver en tid. Det er ikke de gode gamle dage, Emma. Vågn op. Jeg synes ellers, det går rimelig godt. Ja. Jeg skal vist lige have en riffle her. Hvad sker der? Vent lidt. Det var da godt nok en utrolig god gløk. Hvad så? Finder I ud af noget? Ja. Vi skal jo lige... Hvad laver I? Så er jeg her igen, Emma. Drikker jeg gløkken? Uha. Nej. Vi tager bare nogle kontrolprøver. Hæ? Vi skulle jo nøde have dig med hjem i forgiftet tilstand, ikke? Hjælp mig lige her. Hvad så? De er så pløger fulde nu. Det vil ikke kunne kende forskel. Jeg ved godt, hvis det passer, hvad jeg siger, så kommer du en tur tilbage i tiden. Ja, jeg skal nok finde tilbage. Eller så må jeg jo vente, ikke? Du vil vente i 15 år. Jeg skal nok finde på noget. Slap nu af. Råb nu, Robin. Jeg kommer ud med hende nu. Nå ja, det var pænt af jer. Der er nu ikke meget liv i hende, hva'? Ja, hun er så træt. Hun trænger nok bare til at komme hjem. Ja, det gør jeg sgu også. Så er I lige færdig her. Skal vi nu til at slæbe på hende? Nå. Hov. Og vi ses måske igen, lille ven. Tag fat! Ja, men så farvel. Det var ikke meningen, at vi skulle være så travle. Men det hører jo også julen til.